Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en challenge, hvor hvem der kan spise en is først. Og jeg er min søster med. Hej. Nå. Lad os bare se. Nej, jeg skal lige holde tid på, hvornår det er. I vender lidt spændende, når vi er klar. Godt så. 3, 2, 1. Det er lidt hårdt. Husk på det, indtil man får hjernefrys. Er det koldt? Færdig. Jeg er ikke fra hjernefrys endnu. Det tog sådan. Jeg ved godt, at jeg først stoppede den nu, men det tog sådan cirka 2 minutter. 2 minutter og 39 sekunder. Så Ja. jeg vandt. Nå, det var bare det. Hej.